Liberalisme. Liberalisme er en politisk filosofi, der fremmer individuel frihed, privat ejendom, adskillelse af stat og religion, frie markeder og ytringsfrihed. Det opstod i det 10. århundrede, værdsatte individuelle rettigheder og inspirerede revolutioner, der væltede monarkier i Europa, såsom den franske revolution. Indflydelsesrige tænkere af liberalisme omfatter Locke, Rousseau, Montesquieu og Adam Smith. Konservatisme. Politisk konservatisme opstod som et svar på den franske revolution og har varieret i forskellige historiske og kulturelle sammenhænge. Den største vanskelighed for konservative er at opretholde konsistente positioner over tid og organisere sig i store grupper. Centrisme. Centrisme indtager et mellemrum mellem venstre og højre og modstår radikale ændringer på begge sider. Centrister ses ofte som uinteressante, men de repræsenterer flertallet af mennesker og politikere. Progressivisme. Progressivisme er en strømning, der går ind for reformer for at fremme menneskelig udvikling, baseret på videnskabelige og tekniske udtalelser. Kant beskrev progressivisme som overgangen fra barbari til civilisation. Progressiv værdsætter friske idéer, som kan føre til dristige og nogle gange forkastelige handlinger. Miljøisme. Environmentalism går ind for regeringens politikker for at sikre et retfærdigt og bæredygtigt forhold mellem økonomien og miljøet. Den opstod med de første fabrikker i England og fik politisk styrke med teorien om drivhuseffekten og global opvarmning. Socialisme. Socialismen foreslår, at samfundet kontrollerer økonomiske ressourcer til det fælles bedste, i modsætning til private interesser. Udtrykket spænder fra centrum-venstre idéer til ekstrem kommunisme, afvisning af privat ejendom og fremme af en retfærdig fordeling af ressourcer. Kommunisme. Kommunismen søger en arbejderrevolution for at afskaffe privat ejendom og etablere kollektivt ejerskab. Han mener, at kampen mellem klasser driver historien og forudsiger en eventuel utopi uden regering, hvor alle er lige. I praksis stod kommunistiske regimer i det 20. århundrede over for uligheder og knaphed. Fagforeningsvæsen. Fagforeningsfolk går ind for at organisere arbejdere i fagforeninger for at tage kontrol over fabrikker og produktionsmidler. I modsætning til kommunismen ville revolutionen blive ledet af fagforeninger, og samfundet ville blive styret af fagforeningsret, ikke af en centraliseret station. Korporatisme. Korporatisme foreslår organisering af samfundet gennem selskaber, herunder fagforeninger, virksomheder, hæren og foreninger, der samarbejder for at undgå konflikter. Det ligner fagforeningsvæsen, men med en bredere base af politiske organisationer. Fascisme. Fascismen mener, at staten skal kontrollere alle sociale organisationer for at sikre national storhed ved at formidle klassekonflikter. Mener, at kampen mellem lande er historiens drivkraft, der løser klassekampen til fordel for nationen. Nazisme. Nazismen modificerer fascismen og erstatter kampen mellem lande med kampen mellem racer. Han hævder, at mindreværdige racer forhindrer utopi, hvilket retfærdiggør en revolution for at eliminere den undertrykkende race. Populisme. Populismen ser samfundet som splittet mellem en magtfuld, korrupt elite og ærlige, hårdarbejdende mennesker. Det er et nedsættende udtryk, der bruges til at kritisere politikker fra både venstre og højre. Bolivarianisme. Bolivarianisme fremmer foreningen af Latinamerika mod nordamerikansk imperialisme og foreslår ligelig fordeling af rigdom og populær demokrati. I praksis er det blevet en moderat socialisme, der styrker lokale oligarkier med alvorlige konsekvenser, især i Venezuela. Panafrikanisme. Panafrikanisme forsvarer den kulturelle og politiske forening af afrikanere og deres efterkommere og søger at forbedre afrikanernes livskvalitet. Denne bevægelse er ansvarlig for, at mange afrikanske flag har farverne grøn, gul og rød. Panarabisme. I lighed med panafrikanisme fremmer panarabisme foreningen af arabiske lande. Mange nordafrikanske lande deltager i begge bevægelser, hvilket afspejles i Mellemøstens røde, sorte og hvide flag. Tredje verdensisme. Relateret til panafrikanisme og panarabisme opstod den tredje verdensisme i den kolde krig, hvor lande, der afviste både Vest- og Sovjetblokken, søgte en uafhængig vej til udvikling. Arven består i BRICS den dag i dag. Imperialisme.
Imperialismen forsvarer opretholdelsen eller udvidelsen af en nations magt over andre. Det dukkede op i Persien for 500 år siden før Kristus, men udtrykket er mere forbundet med opdelingen af Afrika i det 19. århundrede og bruges den dag i dag nedsættende. Anarkisme. Anarkisme afviser autoritet og hierarki pålagt af staten eller organisationer og accepterer kun frivillige hierarkier. Generelt justeret til venstre er en undtagelse af narkokapitalisme, som går ind for afslutningen af staten og regulering af forhold gennem det frie marked. Monarkisme. Monarkister tror på en konges eller kongelige families autoritet til at styre et land. Graden af magt varierer, men det fælles grundlag er guddommelig retorisk. Kunne du lide indholdet? Giv dit like, del og kommenter. Bliver du stødt af en joke, så tag den i stiv arm, det er for at gøre emnet tydeligere og sjovere. Abonner på kanalen og hold øje med vores tier-list over ideologier. Knus.